Ja. Klar bliv. Ej, nu har fået kaffe i håret. Ej, nej. Det har jeg. Hvad fanden gør vi? Ja, jeg ved det ikke. Jamen, hvad med den der film, vi så? Den der dokumentar om at lave en dokumentar. Altså, der er det jo ikke som i virkeligheden, selvom han laver en dokumentar. Den var jo helt vildt instrueret. Så det kunne jo være noget med det. Altså, hvor går grænsen mellem, hvor manipuleret må det være? Hvor virkeligt skal det være? Hvad er jo, altså, dokumentarens forbindelse til virkeligheden? Altså, vi går ud og interviewe nogen, som arbejder med det her på en eller anden måde. Som nok har beskæftiget sig meget med spørgsmålet. Henrik Juhl, her for RUC. Han er skidedygtig til det med dokumentar. I stedet for at betragte det at lave en god dokumentarfilm som at gå ud og sætte kamera op og holde en mikrofon hen og så optage, hvad der sker, så er det at gå på opdagelse i sit materiale, og så redigerer vi det bagefter for at kunne vise det til andre, så de også ser og hører og forstår mere af virkeligheden omkring dem. Film er jo altid en kreativ bearbejdning af det aktuelle, ikke af virkeligheden, men det, som er interessant. Så man forsøger jo at lave en god formidling, man forsøger ikke nødvendigvis at bare sige, nå, men det var så det materiale, vi fik. Vi serverer båndet råt. Prøv at tænke over, hvad er det for nogle virkemidler, som vi bruger for at få vores budskab tydeligere ud. Objektiv og subjektiv er nogle mærkelige begreber, fordi jo mere subjektiv man er, jo mere man mener noget, jo mere man brænder for noget, jo mere tydeligt bliver det, at det er det, man gør, at man ikke snyder, men at man er ærlig. Altså at være subjektiv er jo også at være ærlig. At foregive, at virkeligheden er neutral, og at man kan indtage et neutralt standpunkt, det er naivt. Altså. Men hvad med hende, Katrine Bøjsen? Den der fra medieetik. Jeg tænker, vil hun ikke vide en masse om det? Ja. Ved hun noget om dokumentar? Jamen altså, jo, jeg havde hende som vejleder, og hun har arbejdet inde på KPH Docs, så hun ved nok en hel del om dokumentarer. Det skal vi da bruge. Lad os gå ind og snakke med hende så. Hvad nu hvis vi optager dem i en biograf, for ligesom at understøtte hele filmtemaet? Der findes ikke længere en skarp sondring, der hedder, det her det er virkelighed, og det her det er fiktion. Fordi når man går ind og ser en dokumentarfilm, så forventer man virkeligheden. Altså der er jo også sådan en eller anden form for kontraktuel sensus mellem afsender og modtager. Men når man ser en dokumentarfilm, så køber man også præmissen om, at der er nogen, der har udvalgt noget for en. At der er foretaget en redigering og en selektion. Det at bruge manipulerende filmiske teknikker opnår et andet niveau af virkelighed, end man ville have nået ved bare at sætte et kamera op og skildre de her mennesker. Men dokumentaren er i sin essens forbundet til virkeligheden. Men den virkelighed, den er forbundet til, kan se ud på mange forskellige måder. For hvad er virkeligheden? Altså, din virkelighed er jo en anden end min virkelighed. Skal vi så ikke kalde det? Jeg tror faktisk, det var det. Det var lige... Nu slukker jeg for optagelsen.